Hej, vi skal nu teste sag 67296116. Problemet er timeout, når vi laver indkøbslister, hvilket er et større og større problem for nogle af vores kunder. Nu demonstrerer vi det og dokumenterer det via en video, så I har mulighed for at se på det. Vi tester først, hvad for en version vi kører. Seneste version, version 2.6.0. Vi går ind og siger Launch eShop. Vi går ned her og tager forskellige produkter. Her kan I se, der er flere. Vi siger køb og får købt op, så vi kan få lavet en indkøbsliste. Via de 105 varer. Går ned i bunden, gemmer som indkøbsliste og kalder den KBK 3. Vi siger gem. Vi går nu op og vælger KBK 3. Ideen er jo, at kunden får den liste over de varer, de skal handle. Vi vælger KBK 3 og forventer selvfølgelig at få listen op kvikt og hurtigt. Nu ved vi, at der er mange varer i indkøbslisten, så det kommer selvfølgelig til at tage lidt mere tid. Men igen, det skal være nemt, det skal være hurtigt for kunden at handle de varer, som de har i deres indkøbsliste. Vi venter. Kunden her har opgraderet SQL server, opgraderet web server med øget kapacitet, fordi det kunne være et problem. Og hvad sker der her? Der er ingenting i indkøbslisten. Og det er selvfølgelig konklusionen på den fejltest, vi har lavet af det. Og det er klart, det er den her fejl, der selvfølgelig skal rettes ASAP. Det kan ikke diskuteres.